Nå, nu skal vi ned mod Torup igen og hente Gileveren, siden han siger, den er færdig nu. Så man har fået nogle fede clips og nogle hestemålinger, så den er målt ret godt. Så lad os se, hvad det siger. Nå, jamen, så er vi egentlig tilbage efter, at den blev hentet fra Torup af, som vi ser i sidste klip, så på vej derop. Nu har vi fået den hjem. Den kører ellers pissegodt nu. Fuck, den vil bare gerne fremad. Og den vil bare gerne på baghjul. Så det er som jeg også skal se, der skal begynde, det er den deroppe henne. Der er kommet værksted det hele. Det hele blev lavet i stedet for det gamle lort, som det var i før. Den lovlige her. Og ved et andet projekt, en Honda, der står der noget. Har vi så også en AM6-blok herovre, der også skal laves noget på. Og så har vi så sådan en TV, som er en AM6-blok, så skal lige finde. Det tænkte jeg bare, at det kunne sgu være et sjovt projekt at lave. Som også kunne være noget, vi kunne sidde og eksperimentere med sammen. Men det kommer der nok også noget med. Men jeg tænker, at lige nu, der er det egentlig bare et udgangspunkt. I dag har jeg egentlig haft nogle kammerater over og hjulpet med, at vil lave på den her. Fordi at den køler fandme ikke nok. Altså den køler ikke nok. Den gamle køle deroppe, den kunne man ikke fylde med. Så jeg har købt en enkelt køle hjem indtil videre. Den anden den kommer hjem i morgen. Jeg har købt den her. Det er venstre side af de der dobbeltkøler, 20-kølerne, der kommer hjem her. Det har jeg lavet beslag til. Jeg sidder der er nogle bolde, jeg egentlig simpelt nok bare har taget nogle bolde nede fra en kasse, jeg har nede under her, hvor jeg bare sætter noget i skruestikken herovre. Og så har jeg bare taget en vinkelsliber. Og så har jeg bare skåret hovederne af, som man også kan se her. Og så sidder de egentlig bare, så har jeg bare sejt sådan på stedet. Og så det skal nok holde. Jeg har lavet testfittet det hele, og det passer sgu. Så det hele skal nok køre ordentligt og sådan noget. Så, og hvis det så skulle komme i den der situation, at den ikke kommer over de 50 grader, op mod de 55-60 stykker, hvor de skal være, så laver jeg altså bare lige en plade, for jeg har tilfældigvis lige noget pis her, som jeg var i gang med at lave på, som jeg tænker, jeg kunne få tilpasset til ned i bunden, så at den kan blende det af. Så tænker jeg med det sorte og sådan noget der, så det bliver lidt pænt, fordi så hvis der er en anden dag, hvor det skulle blive en lille smule hurtigere, så kunne jeg pille det af igen for begge to. Men nu håber jeg, at det nok skal passe. Jeg tænker lige meget, hvad så skal de plader der på, for jeg tror, den køler alt for meget. Men ja, den er tilbage på, hvad den kører bare pissegodt nu. Og den har også ændret sig lidt siden, fordi nu har den også fået store forlæg på, og den lægger på QM-pot. Og små det er en nyhed, så det kan ikke starte bag, fordi den gamle den døde, fordi den er sgu heller ikke forkyndt, den her. Det hele, det passer sgu bare dejligt. Og det er dejligt, at jeg må have team, der også er kommet på den. Det sagde mig også bare lækker. Så, altså, det hele skal nok blive fint, og nu er der også kommet en 1553 gearing på, og før nogen de nævner noget, ja, der mangler en bold der. Ja, det gør der, fordi det skal der i, og det kommer der også. Det er bare fordi det er båret op, så jeg har bare ikke lige bolden liggende lige nu. Det får jeg lige hentet på et tidspunkt, så det er velkommen i. Det er ikke et problem, det skal nok komme i igen. Men i morgen vil jeg skyde på, der kommer dobbeltkølerne på. Og så bliver det hele tilpasset, så det hele det virker, og det hele det passer her i lidt over. Så i morgen, der tænker jeg, der kører den. Så bruger vi en ordentlig tur på den. Der har vi sådan cirka, hvordan det kommer til at se ud. Altså, det kommer til at se ret godt ud, synes jeg i hvert fald. Fordi den kommer også over den anden side over. Men altså, lige nu, så sidder det sådan okay lige nu. Jeg tror også, at der er masser af plastikslangerne kan komme igennem hernede. Det tænker jeg i hvert fald, der er. Det er måske ikke så klogt i forhold til udstødningen, men der finder jeg ud af et eller andet i hvert fald. Der skal jeg nok finde ud af en eller anden løsning, tror jeg da. Jeg tror godt, jeg kan få den igennem, uden at det kommer til at blive for varmt, måske. Eller så skal jeg måske lige have den skridt højere op. Det kan godt være. Men det er cirka sådan, har det kommer til at sidde i hvert fald.
Så det er også smart nok til, at jeg lige hurtigt kan... Hvis nu det ikke det er fordi, at jeg har på en kammerats 96, vi var i gang med at lave på. Der fandt vi ud af, at forgaflen, den gik på. Hvis det ikke sad rigtigt, så det skal vi finde ud af. Så det er dagen efter, og begge køler de kom på. Men det skal desværre ikke, fordi at den er over, den er sgu knækket, da jeg var lidt for hård ved den. Så det er ikke hårdt nok. Så jeg er kommet frem til den konklusion, at jeg skal have de her på i stedet for. Fordi det er lidt bare millimeter tykkere, og så kommer de rør her udenpå. Så de er lidt pænere at se her. Men de køler lidt bedre nu. En del bedre, så nu kan de godt køle lidt ned i pt. Men det var deroppe på den slange, der sidder lige der bagved spændebåndet der. Det sidder desværre ikke helt rigtigt, så den begynder at slå dobbelt derfra. Men ellers så er det faktisk meget bedre det her end før. Det ser også bare pissegodt ud, og den kører også rigtig godt. Så jeg skal egentlig bare lige have tanken af den. Og så skal jeg lige prøve mig lidt frem igen. Så skal jeg lige skære de gamle af, slippe lidt væk til at jeg begynder at svejse lidt igen. Og så får det lavet helt rigtigt del, så det bare passer. Det er nok det eneste, jeg bliver nødt til. Hvis vi en kammer deroppe lige kommer forbi, men så kan jeg have stingen her. Hvor cylinder lige ikke har så godt længere. Så har jeg kvandet lige nogle ting til den i morgen, så det kan også blive lavet. Det er også for helt min kamera til hvor det hele. Men det kommer det på i morgen, og så kommer den også det kø igen, så den er også ude i værksted og sådan noget. Låner jeg lige den anden, den lovlige ud til en kammerat, fordi han ikke rigtig har noget at køre på lige nu. Vi har stadig ATV'en, vi snart skal i gang med igen, og Hondaen. Men jeg har ikke rigtig hørt noget videre om den blog endnu, så det kommer lige til at vente lidt. Så lige nu så er det bare den der, se hvordan jeg kan komme i aften. Længere tid siden end sidst, så der kommer et nyt projekt, som er en hotjog, som vi skal også have lavet med Mark II Racing vandkøl. Så det skal jo også laves, og der har jeg lavet en masse del med til 28 mm Stage 6 karburator. Har vi en 720 udstødning, der hænger der, og andre små dele. Og så køber jeg den her blok her, en kammerat. Det gør jeg med en ny Tena-tab lige derovre, som skal på SFX'en, står der bagved dernede. Men ja, altså jeg tror ikke rigtig, der kommer til at ske så meget mere i den video end det. Så må vi se, hvornår der kommer en ny op. Det kan godt være, det går lidt tid, det kan godt være, det går kort tid, det ved jeg selvfølgelig ikke. Men nu er den sådan egentlig færdig med køler og det hele. Hele det sidder hernede. Det er egentlig sådan færdigt, kører pis godt. Så der sker ikke så meget mere nu end bare vente. Skal vi begynde på det der sådan noget der. Det kommer med tiden. Så det er sådan der.